3, 2, 1. Okay, nu kan de godt høre os. Gør jeg tonen ved at starte? Nej, det gør jeg så ikke. Jeg kommer til at tabe de her løb. Jeg tror, jeg kører et løb ad gangen. Så du kører det her løb, men ikke næste løb, eller hvad? Jo, jeg kører det her løb, hvor jeg recorder, og så kører jeg næste løb, hvor jeg recorder. Recorder. Jo, hvor jeg optager. Den gør faktisk stærkt. Han må have et rimelig godt setup. Jeg tror måske bare, han har lavet sit eget, faktisk. Ham der på hånden ind, ham tog jeg lige inderen, for han kunne ikke holde halv gas. Kører nok en tastatur eller sådan noget. Jeg lader ikke lige ned fra i går. Han var lige kommet op fra han. Nu disker han ikke. Skal vi prøve at gå ind på noget lidt nu? Men nej, jeg bliver herinde. Han er sikkert på noget lidt. Jeg væltede ikke engang i. Det var sygt lavt, det der. Jeg kørte på forhjulen. Gjorde du? Ja, og så hoppede jeg ud over svingen og lavede 360. Og kunne køre lige ind på banen igen. Du kan se det i playback. Jeg gider ikke tjekke ind. Nej, fuck. Oliver, hvis du vælter, så prøv lige at spække mig. Det gør jeg allerede. Men nu spekterer jeg da ikke mere. Det var også godt, fordi jeg røg lige ud over svingen. Kan du ikke sige, når vi vælter, og så spektater vi hinanden? Jo. Der røg jeg vist lige lidt for langt. Ej, nu vælter jeg. Nu kommer der til ham. Jeg overvejede lidt at springe triple der. Nej, så røg jeg rundt der. Jeg tror Frederik han let bliver sur. Det tror jeg også. Jeg ved, om han er gået ind på noget lidt. Der kører den også pisse stærkt. Kører det ikke bare stærkt på det hele? Det tror jeg. Hold nu kæft, mand. Nu vil jeg springe triple der.
Det gør jeg altid. Du sprang lige dobbelt trippel. Nå, jamen det gør jeg altid. Springer du altid dobbelt trippel? Ja. Kan du ikke springe trippel dobbelt? Nej, ikke nu. Heller ikke med dit andet setup. Jo. Men nu skal jeg vende mig til det her. Oj, oj. Jeg kørte lige speedway rundt i det seng der. Ej. Ej. Der fløj jeg lige lidt ud over volden da. Ej, for satan. Ej, oj. For helvede. Ja, du er så. Så det der. Nej, for jeg lå ligesom bag ved volden. Du skulle bare blive væk. Lol, jeg kører 1 sekund hurtigere end dig. Præcis 1 sekund. Det kan godt være, at min den det kan godt være, min den er hurtigere end eller langsommere end 1 sekund. At du er 1 sekund langsommere end mig. Nej, det kan også godt være, at du er eksempel 1 sekund og 37 millisekunder. Så nu er du ikke længere. Hvad er din Hvorfor tid? skal jeg altid vælge der, mand? Hvad er din tid da? 1.04. Lol, I har den samme tid, der er Tyler. Altså nummer 1 og dig. Hvem er ham der? Det er en, der hedder Tyler. Hvordan staves det? T-Y-L-E-R. Nå, T-Y-L-E-R, eller hvad sagde du? Ja. Du er lige ved at vælte ved det der, på grund af, når man tager forbremsen i luften, så ikke kan rykke på sig. Jeg er stadig kun på lap 7. Jeg er ved at lappe dig, Oliver. Jeg kører også for min lort på den her bane. Jeg synes, den her bane er mega fed. Det når ikke at tage mig med nogen gang. Det kan godt være. Kom nu! Nej! Nej! Nej, det er sådan nogle skide Oliver. Nå, det var alt for den her video.